Velkommen til forfatterinterview på Bogfidusen. Vi starter ud med Morten Thor Hansen, der har skrevet Bernsteins Hemmelighed. Første spørgsmål, det er, hvorfor har du valgt at være forfatter? Jamen, det er jo noget, der har bygget sig stille og roligt op over mange år. Jeg har altid haft masser af historier inde i hovedet, som gerne skulle ud. Og så er sådan gået lidt med det for mig selv, men aldrig rigtig fået tabt mig sammen til at gøre noget ved det før for nogle år siden, hvor jeg så gik i gang med at skrive min debutroman her. Du har valgt, at det skal være en kvindelig hovedperson. Hvordan kan det være? Jamen, det var egentlig det, der lige lå bedst til den historie, jeg havde i hovedet. Det var egentlig ikke noget, jeg spekulerede så meget over, da historien den kom frem. Hvorfor det skulle være en kvinde, jamen det kan jeg egentlig ikke sådan rigtig svare på, udover at hun skulle udsættes for nogle ting, hvor hun så skulle bruge noget hjælp fra en stærk modpart, eller hvad man skulle sige. Og så var det meget naturligt, at det var hende, der var hovedpersonen, og så kom der en mand ind og hjalp hende i de situationer, som hun var i. Er det svært at sætte sig ind i en kvindes tankegang? Nu er du jo så en mand. Det synes jeg ikke, det er, fordi man kan sige, der har egentlig ikke været i min hovedperson. Der er egentlig ikke sådan decideret kvindelige ting, han er sagt i det. Og vi er jo på grund af alle mennesker, og vi reagerer på mange af de samme ting. Så kvindelige problemstillinger er der ikke i bogen, så det har jeg ikke skulle tage stilling til på den måde. Jeg har egentlig bare skrevet derudad, og så har jeg jo selvfølgelig masser af kvinder i min omgangskreds, som jeg kan lære af. Du har en ubåd med i din fortælling. Ja. Hvorfor skulle det lige være en ubåd? Jamen, det var egentlig det, historien startede med. Det var faktisk min sådan lidt interesse for ubåd fra 2. verdenskrig, især de tyske. Jeg synes, det er nogle spændende apparater, og det må have været utroligt klaustrofobisk uhyggeligt faktisk at sejle rundt i sådan en lille boks derude ude under havet. Så det var egentlig der, den startede historien af min fascination af ubåde. Så byggede jeg så videre på det for at skabe historien. Nu er der rigtig mange, der har skrevet historier om 2. verdenskrig. Hvorfor valgte du at så gøre det? Jamen, det var lidt egentlig ikke af så meget for at fortælle om 2. verdenskrig, og selve bogen, der fylder verdenskrigen heller ikke så meget i, men den har selvfølgelig en central rolle, men det var simpelthen de remedier, jeg skulle bruge. Jamen, der var det oplagt, at de kom fra 2. verdenskrig, den skat, som de skal finde, som er i, jamen det stammer fra 2. verdenskrig, og så også, at man simpelthen trækker tiden tilbage, altså man forbinder fortiden med nutiden i historien, synes jeg er meget fascinerende. Ja. Den generelle inspiration, hvor kommer den fra? Jamen, det er svært at sige, men den kommer jo fra livet og fra en nysgerrighed på, hvad der foregår rundt omkring, og hvad der er foregået omkring. Jeg kan godt lide at se, hvad hedder Discovery, om tilbage til krigen og sådan nogle ting, lige hvad det angår. Og så er det jo simpelthen bare, hvad man ser i nyhederne, og så kan man bruge lidt på det, og så kører fantasien lidt, og hvad nu, hvis man tog den scene her, og så bygger den om til noget fantasi, og lige bruger lidt videre på den. Så det er bare trukken ud af livet, han har sagt. Det næste for dig i skriveform, Jamen det næste, der kommer for mig, det bliver en helt anden bog. Det bliver ikke de samme karakterer, dem bygger jeg ikke videre på nu. Det kan være, jeg gør på et senere tidspunkt, men det bliver en helt anden bog. Det bliver en blanding af noget spændingsroman, men med noget science fiction. Sådan groft fortalt, så starter det lidt med, at der dukker nogle mystiske ting op af jorden nede i Sydamerika, nede omkring Colombia, hvor der er så nogen, der skal ud og finde ud af, hvad det er for noget, og så er der så nogen, der kommer og angriber dem og slår nogen ihjel og sådan lidt, og så skal man så finde ud af, hvad der sker derfra, men det bliver spændende. Det lyder rigtig spændende, det glæder vi os til. Gør tak, fordi du vil være med. Det var slet.